Velkommen til episode 2 af vores Let's Play serie. Vi ved ikke om lyden er 100% på plads, men hvis den ikke er, så skriv venligst en kommentar, at den ikke er fikset helt endnu. Men lad os sætte os i gang med episode 2. Ja. Hvad vil du lave? Det ved jeg ikke. Jeg tænker mig at lave en farm. Men det skal være... Jeg tror snart vi skal ned efter nogle diamonds. Det kan godt være. Jeg har nogle skål i Amalone. Tak. Cool. Men hvad vil du gå i gang med? Bygge 3? Okay. Lorteklokke. Når jeg er færdig med her med farm, skal du simpelthen ned ad mine? Jeg er i gang med at gøre en mine. Okay. Så lige skaffe noget obsidian, så vi kan komme til ned og få noget glowstone. Og hvis du finder en af de der caves ting der, efter hvad det mener, så skal du lige kigge i chesten og se om der er sådan en melon seed. Ja. En pickaxe skulle bare stå hele tiden. Yeah. Har du en hoe? Nej. Jeg er også nødt til at lave sådan en. Skal du lave en? Ja, skal du lave en farm?
ved ikke. Hvor fanden er det med det Iron Blunde? Jeg er faktisk lidt træt af at høre på de der spider-lyd der. Jo. Jeg synes vi skal gå til dag og så gå ud og så dræbe det. Jeg gider ikke gå op. Nå, okay. Du kan ikke sætte en Så låser doven jeg bare døren. admin til at gå op. Jeg ved. Du kan ikke sætte en doven admin til at bevæge sig hele tiden. Det. Jeg keder mig lidt. Admin cave. Det er godt nok. Hvor langt er du fra mig? Jeg er kommet rigtig langt. Jeg mangler bare noget vand. Så lav nogle spande. Men jeg har ikke noget iron, jeg ved ikke hvor alle mine de er blevet. Åh, der. Jeg lavede dem til blokke. Hvad? Ja, jeg kom til at lave dem til blokke. Og det her, det er også lige ved at fortælle jer. Det er det her system her, jeg har med min dør. Det er, når den her den er åben, så kan jeg sagtens åbne fra begge sider, men når den er nede, så kan jeg ikke åbne. Og demonstrere, det fatter ikke en skid af, hvad du siger. Jeg gør i hvert fald ikke. Nej, det er fedt, det gør det. Wow! Godt nu er jeg vand. Jeg kan ikke lide at gå udenfor. Jeg er død mange gange nu. Det er redstone.
Sådan der. Er det en grim farm, du smadrer den? Nej, det gjorde jeg bare ikke det der. Det gjorde du faktisk. Nej, mit redstone. Det må bare ikke ske. Jeg mangler 2 stykker redstone. Ja, jeg har ikke noget. Det har jeg oppe i kisten. Der er 3. Det må nok hellere passe på med det der. Den skal jeg ikke have. Ups. Sådan er nu farmen færdig. Så er der på tide. Hvad fanden? Der er nogen, der er ødelagt mit maleri. Hoho. Jeg kan godt lide de her billeder her. Hvilke billeder? Dem jeg har. Det er da grimme. Nej, de er pæne. Det er fordi du ikke har det her texture pack på. Ja, med det, jeg har noget, der er bedre. Default. Default. Det normale er meget pænere, synes jeg. Sådan er. Jeg har også lige et kort. Jeg kan se dig. Nej, det kan jeg ikke. Kom on. Væk kan man leve. Vil du se farmen? Vi smider bare alt ind. Ja. Det er jo grimt. Det er jo pænt. Nice. Jeg laver lige en ovn. Det er et par ovne. Nøj, det er hyggeligt. Det kan jeg godt lide det her.
Hvor er bare alt med træ? Ja. Jeg gider ikke bruge tiden på den mine længere. Opstederne. Meget nemmere med stige. Ja, det er det faktisk. Så jeg laver en 1 gang herovre. Gris. Jeg kan ikke ramme den på træet. Jeg fik det. Han droppede ikke noget. Fuck den. Den hader mig. Helle hader dig. Hold din kæft. Hey! Hvad? Kick by admin, eller? Kick by Ikke nogen. verden. Ikke nogen. Du skal ikke kick mig. Der er en vandspand inde i chesten. Jeg har lige glemt, der er meget vigtigt. Hvilket? Stiger. Så jeg kunne komme op igen. Så var du på vej hjem. Grav nedad. Hvorfor kommer jeg over til minen? Hvor er den henne? Light. Hårdt udenfor. Når du kommer ud af døren, så går du til højre. Eller venstre. Jeg har fundet et skelet. Løb. Yes, hvor er du heldig, mand. Jeg faldt lige ned i en mine. Lort. Fuck, jeg fik et chok. Jeg kender folk der jo. Du får også chok af store øjne, det forstår jeg ikke. Ja, hvad får jeg chokker? Med mine seje øjne. Ja, de er faktisk skræmmende. Faktisk cool. Ja, men jeg får stadig ikke chok over. Zombie! Holder vi øje med tiden? Hvad? Holder vi øje med tiden? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Så er det nok en idé lige at væk. Hvor fanden var det faldt ned hen? Jeg synes ikke det gik gift med. Jeg har fundet resto. Nice. Du. Det kan godt bruge noget mere. Jeg tror jeg dør snart. Standard. Der var det. Lol, vandet er bukket. Hvordan på? Det flytter sig ikke, eller fjerner sig helt.
Den er ikke nødt til. Jeg har ikke gjort den i hvert fald. Nå, det er fordi det lækker. Den her episode, den er færdig. Jeg ved. Den her episode, synes jeg er færdig. Synes du? Ja, der var en creeper. Fuck, det er den, man. Fuck me. Ja, der er lige nogle tekniske problemer igen med serveren. Så jeg tror vi runder af her for den her episode, og så kommer vi tilbage igen på et andet tidspunkt med episode 3. Jeg lægger ikke. Jamen jeg gider ikke lukke det der T-squirtle igen. Vil du være på nu? Diamond. Nå. Og edderkopper. Ja, vi vil runde af nu. Og så vil vi... Så ses vi til episode 3. Så vil vi skide i bukserne alene. Jeg skal ikke. Nå, I må hygge jer. Hej.